Mød Thomas og Dian i Kim Fupz Aakesons skønne, skøre verden. Jeg skal være morfar. Er der mere, du gerne vil dele med mig? Hvor alle snyder alle. Ved du, er rigen udkørende? Der skal mere til at få dem ned med nakken end en gangster. Det er nemmest, hvis du smiler. Og en drømmekvinde. Det nye er så, at jeg tænker stort set kun på pik. Venner knaller ikke hinandens koner. Sæson 2 af Bankerot. Premiere 4. januar kl. 21 på DR2. Jeg er færdig. Og snigpremiere allerede nu på DR TV, når du vil og hvor du vil.